Per publikum, vær venlig at rejse jer fra Norges nationalsang. Så er vi ved fredagens sidste finale her i Dana Cup 2018. 37. udgave af den store turnering her i Hjørring. Og den sidste finale er i G19 imellem de to norske hold, Trondheim Søren SK og LSK Kvinder FK. Og det er altså LSK Kvinder, der spiller i hvidt og i gule og blå trøjer, der har vi altså Trondheims Ørn. Altså direkte norsk duel imellem de her to mandskaber og en G19-række, der har været domineret af de her to, eller de her norske jenter, altså alle i semifinalen. Alle semifinalerne var med norsk deltagelse, og vi sætter lige ned til træneren fra LSK. Ja, til kampen. Nej, vi håber at det blir en bra fotballkamp. Nå kommer vi endelig på en strålende fotballbane. Det har vært vanskelig å spille fotball i Danmark under Dana Cup i år, men nå gleder vi oss enormt til å spille finale. Vi skal kose oss. Takk for det, og held og lykke. Takk for det. Ja, de skal hygge sig. Det er jo altså en lidt alternativ måde at gå ind til en finale, men det er jo lidt det, det handler om, Karoline, at gå ind og have en fest. Det er det helt sikkert. Det er en stor oplevelse altid at spille de her finaler, og jeg kan godt forstå, hun nævner stadion og græsset, fordi hvis man gerne vil spille flot fodbold, så er man i de perfekte rammer her. Ja, altså den store pigefinale G19, som spilles her på Nord Energi Arena. Og LSK skal ikke være alene, og vi har altså også træneren fra Trondheims Ørn klar med en kommentar. Hvordan kommer I til at gå ind til den her kamp? Vi skal ut her og angripe LSK. Vi vil ut og score mål, så vi kjører alle mann angrep fra start. Takk for det. Ja, det er jo målet, der afgør fodboldkampet, og det virker som en god taktik at gå ind og score en masse mål. Og altså dommer Ulrik Götze sammen med Michael Benson og Patrick Gulebjerg, og vi er klar til den her sene fredag aftens finale. Bolden er rund, og græsset er grønt, og nu er vi så småt i gang i den her direkte norsk duel, lige med styr på tiden, og så er vi i gang. LSK i de hvide trøjer imod Trondheim Søren, altså i de gule. Som man kan se, altså LSK, der i det defensive hvert fald falder ned med 5 i bagkæden her, hvor de kommer fint igennem Trondheim Søren. Ja, fint bakspil herovre på venstrebakken, og en afslutning med højrebenet fra nummer 2, Dorte Pellerbong. Så er det LSK, der ikke tager nogen chancer, og sparker altså bolden ud til et indkast langt ned i egen zone. Og så
første minut, hvor Trondheim Søren er trådt godt ud af den her finale og har presset fint ned på LSK's mål, og skal vi følge den her, om vi kan få slået indledet eller med en halv klaring igen fra LSK. Trondheim Søren, der har vundet den her G19-række to gange tidligere, senest i 2013. LSK i hvid trøje har altså aldrig prøvet at vinde den her række, og jeg vil selvfølgelig gerne have den skopokal med hjem til LSK Lillestrøm uden for Oslo, og har tidligere tabt en finale i 2014 til Fortuna i Hjørring, men den kamp, du næsten har spillet i, Karoline. Ja, så det tror jeg, ja. Jeg kunne faktisk ikke huske, hvem du var imod, men, men det må have været den, ja. Jeg kunne lige se, der kom en smil på din læber, så. Men lige nu er det altså ikke Fortuna i Hjørring, der er vant til rækken sidste år. Mathis har stået i nogle tidligere runder. Heroppe vi har kampens første hjørnespark til Trondheim Søren. Og nummer 6 er det Anne Sauer, der gør klar til at sparke den ind over. Linas Rode hjørnespark, som skal ramme en af de to, der står i feltet lige nu. Den kommer hele vejen igennem, og så en kæmpe, kæmpe chance til nummer 5, Nora Møller, tror jeg det er. Den skal man bare klappe igennem på, i stedet for at det er en blød indersider, så er det i stedet for LSK, der kan satse lidt fremad. Får vi den lige igen, den sejler altså hele vejen igennem. Og så har hun, får hun sat den for blød, den falder lige ind omkring kroppen på sig selv. Smider altså fuldstændig Sarina Ellingsen i Lillestrøms mål. Søren, som på vejen til finalen er et af de forhold, som faktisk har tabt en kamp, tabt en gruppekamp til Træf for Norge, og senere blev det altså til en semifinalsejr over netop Træf, så fik de der vundet den vigtige kamp, og så altså den her finalekamp mod LSK. LSK, der vandt deres gruppe, og altså sat sig på at vinde den her kamp her, hvor vi lige skal følge nummer 7, Marken Bjørndal. Og får sig et frispark klokklart her på kanten af feltet i en farlig position. Og ej, vi har simpelthen også fået frame med i dag. Det er fornemt. En flot hue, han får lavet her, og det hører så da kun til i en stor finale. Ja, den har nok glædt sig til at bruge. Ja. Det mangler bare lige, at han hiver en iPad frem og vil kalde den var. Ja, det bliver en blød bold fra Michael Bjørnedalen, der selv tilkæmpede sig frisparket og sparker til den her bold fint. Eller ikke fint. Træls over for LSK. Kommer den igen en blød bue over muren og også et godt stykke over bålet. Men altså LSK, der vandt deres gruppe og senere mødte et par norske hold frem og Egersund, og så stod de altså på plads i den her finale. Altså en række, der har været domineret af Norge, og de her to hold, som også er at finde i den bedste norske række, når man tager den på kvindefodbold. Altså LSK er selvfølgelig som de største. Fører lige nu topserien deroppe, og her er det så Trondheim Søren. Ja, fin presse der. Ellers en fin mulighed for at lige være Karski Halldal.
spillet får lov at fortsætte, og fine tekniske detaljer her af Sara Bræk. Bjørn Dahlen. Den er det med et indkast til Trondheim. Frispark her, Søren Guldbrandsen. Skal selv sparke den ind over med højre benet. Så en kort variant, masser af pladser ind på den centrale del til Åste Sundby. Altså en kamp, der startede med buller og brag fra Trondheim, og nu er det ligesom et LSK, der har overtaget lidt af spillet. En lille fejl fra der giver Trondheim muligheden for måske en omstilling. Fint lille detalje. Også fint brudt af LSK's defensiv. Masser af plads, hvis vi kan få skiftet spillet. Lidt ud i ingenting. Pauline, nu er det her dronningerækken, eller hvad man skal kalde det, G19, den største række, og nu kan vi lige godt fortsætte om at eller snakke om dine meritter, og hvordan er det at stå i den her store finale? Jamen, det er specielt. Det er jo selvfølgelig en lang turnering, og man møder mange forskellige hold, og spiller ude på banerne ude rundt omkring i de forskellige klubber, men det er noget specielt at komme herind på stadion og spille finalen, og der er mange tilskuere, især hvis man møder et norsk hold, er der mange tilskuere. Så det er specielt at spille de her finaler, og vi snakker også om tidligere, om det var, om man var her for det sociale eller for fodboldspillet. Og når man står i sådan en finale, så vil man selvfølgelig vinde. Og jeg tror også, mange de ser op til dem, der får lov til at spille herinde, og hvad hedder sådan, misunder dem, der får lov til at spille inde på stadion, for det er en speciel oplevelse. Uanset også om man er i 19 eller man spiller 7, mens som der var blev spillet først på dagen her. Ja, det er altså noget andet at få lov til at stå på det store stadion. Der er godt nok kommet tribuner på nogle af de andre baner, men det er altså her på Nord Energi Arena, at de store kampe spilles, bane 1. Ja, jeg havde tidligere på ugen havde jeg en træner, der kom og spurgte mig, om det var inden kampen var startet, om de måtte gå på træner på stadion. Jeg tænkte, ja. Jeg troede, han lavede en joke med mig, men han mente det dybt seriøst, og måtte jeg fortælle ham, at de måtte finde hvilken som helst anden bane at træne på, men stadion kunne de ikke få lov til at komme ind på. Ja, det er et lukket land, både med selvfølgelig Danekop, men især med, hvad der ellers foregår her på banen, og en bane, man skal passe meget på med Superliga-fodbold og 3F-liga-fodbold og hvad der ellers er. Fint spil fra LSK. Skal vi have en indlægsbold, der kommer tæt ind under mål og sidder i siden af det. Fint opspil frem mod det her indlæg. Bye.
igen nummer 11 Miau, den der havde muligheden lige før for et indlæg. Kan ikke slippe igennem den her gang. Søg på at sætte spiller på kanten her, men altså det sidder ikke et Trondheim-hold, der siden første spilminut altså ikke har kunne få tilspillet sig noget. Der er en kæmpe chance i starten, men siden da har det altså været LSK. Fint med plads og godt opspil. Og skal komme tilbage nummer 2 fra Frontheim, Dorte Pellerbånd. En bold, der er lige ved at blive for kort, men den får lov til at gå igennem, og så er der stillestand i spil igen for Frontheim. Det samme her, så på gangen i hver ende, hvor den bliver slået forbi, og så et indlæg, der bliver lidt for langt, og et indkast til LSK. Jeg synes, det er fint at se, at begge hold forsøger at spille op nede bagfra, og forsøger at holde bolden i egne rækker. Normalt vil man måske tænke, at sådan noget norsk fodbold var noget med nogle lange bolde og en masse fysik, men det har altså også udviklet sig meget norsk fodbold, og det synes jeg godt, vi kan se i dag. Begge hold, de forsøger virkelig at sætte spillet og involvere sig i kampen ved at have bolden. Ja, jo, den går altså på overliggeren. Fræk forsøg af nummer 14, Julius Scotty. Og i anden omgang er der ikke nogen problemer for Sarina Erlingsen i LSK-målet, men en fræk afslutning fra her, hvor vi igen altså Scotty, der sender bolden på overliggeren. Den har hun overhovedet ikke styr på. Takken af nummer 22 fra Frontheim. Frispark, der bliver holdt godt begge veje, men ender med et frispark til LSK. Så kan de sende folk frem i feltet og forsøge sig med de her dropbolde. Der er vinket på Bjørnedalen, men det har hun skulle ikke se der i momentet, hun går op, der bliver det fløjtet. Er på benene igen, Tone Kvidal. Jeg får lige LSK-spilleren i brystet. Jeg går til indkast.
Og altså begge mandskaber, der spillede semifinale tidligere i dag. To hårde kampe, der selvfølgelig blev vundet fra begge hold, men det er selvfølgelig også noget, der sidder i benene. Især i den her varme. Er det tydeligt set, når man er gået rundt omkring på pladsen, at der har været rigtig varmt? Det man kan kunne se, folk de her, og holdene har siddet i skyggen og har været inde i teltene i nogle af vindområderne. Der har ikke været så meget aktivitet sådan uden på pladsen, fordi der simpelthen har været så varmt. Så er ikke underligt, hvis de er lidt trætte efterhånden, spillerne. Ja, det er selvfølgelig også en af fordelene med at have den senere kamp her på Nordic Arena, at solen den er godt gemt bag tribunen lige nu. Det har også været op imod de her 32 grader på banerne i dag, og det er noget, der sætter sig. En del folk, der har valgt at bruge deres fredag aften her på stadion, der er godt fyldt på et par af tribunerne, og altså også lunt nok til en sen aften. Normalt så afsluttes Danacup fredagen her jo med et kæmpe festfyrkeri, men rundet tørke og afbrændingsforbud og så videre, så havde det nok været noget af en dristig plan at skulle til at fyre flere tons krudt af, men vi har en fest alligevel, og nu skal vi altså afgjort G19-finalen, hvor der mangler 6 minutter af første halvleg, og to hold, der står meget lige over for hinanden, må man sige. Ja, jeg synes, det er to hold, der begge to gerne vil fremad, men også står fint defensivt med resten af spillerne, de har tilbage, så de begge hold er egentlig svært ved at og gør chancen stor op på modstanders banehalvdel. Ja, så fik vi altså et frispark til LSK her, hvor det er Oste Sundby, der går klar til at sparke den her bold ind med højre benet. Kommer langt ud af feltet og er lige før, at en halv kikset afslutning måske kunne give en farlig mulighed. Nogle problemer fra Tone Kvirdal. Og så er plads til Anna Sauer. Fint takling af Sundby. Lang dropbold ned i frimærket, men det får hun så også styr på nummer 17 fra Trondheim, Christine Rissemark. Og et flyvende flag og et målspark. Men det er måske som forventet, det her altså en finale i G19, hvor mellem to hold, som garanteret spiller i U19-ligaen sammen, og også tager sammen i senior-ligaen, så to hold, der måske kender hinanden. Ja, der må også være lidt sådan et opgør i opgøret, når det er to norske hold. Man vinder ikke bare finalen, men man vinder også over
over det andet norske hold. Man kan også høre på lægterne, at, at der bliver bakket op med så meget der kan, og, og der er altså ikke nogen, der vil tabe det andet norske hold i den her finale her. Lige nu måske en lille overtag igen til LSK, men den bliver dækket fint ud af nummer 14, Julius Scotti. Pælen skal altså enten til Lillestrøm eller Trondheim op i det nordnorske, men pokaler får man med hjem, men det er klart den største, man gerne vil have. Det er måske svært for nogle af trænerne at være direkte utilfredse med spillet i første halvleg, og det man egentlig er okay med. Den kan falde lidt begge veje. Ja, vi har heller ikke set en finalekamp gå i forlænget spilletid nu, så det kunne godt være sådan en som den her, der skulle afgøres i det eller straffe. Det kunne være meget sjovt at se også. Ja, så var der lidt for tilskuerne, og så har vi alligevel sluttet med festfyrværkeri måske. Her var det er LSK med, eller undskyld, Trondheim med en mulighed. Lang klæring, som bliver stoppet i første gang, og første omgang er Trondheim. Nummer 14, Julius Scotti, der har lavet en godt spark tidligere på overliggeren, men her får hun kun lige vundet bolden, og så er det igen LSK, der får sig et frispark. Sidste stik her i første halvleg. Resterer sekunder nu, og en bold, der hopper og danser lidt ned i Trondheims ende. Ja, faktisk sidder og dribble det. Det går næsten aldrig godt, men det her det er så hjulpet af, at Ulrik Götz kigger lidt på Mikkel Benson og Patrick Gulebjerg, og hvor der er i den her kamp i genindrækken mellem de to norske hold, Trondheim Søren og LSK Kvinder, og det er altså stadigvæk 0-0 efter de første 25 minutter, og skulle det ske, at der også stod 0-0 efter de næste 25, så er der altså 2x5 minutter. Der er en eventuel straffesparkskonkurrence. Og vi tager gerne det hele med. Helt sikkert. Ja, vi får lidt highlights her fra kampens indledning, nemlig da nummer 5, Rønne Møller, var tæt på at gøre det til 1-0 for Trondheim. Farlig bold fra, eller i hvert fald bliver farligt, da Sarina Alexen i Lillestrøms mål ikke får ramt på den, og så det her farlige mål fra, eller farlige skud fra Julie Scotti, der altså var de to chancer, der var i hvert fald af betydelig karakter i den her første leg, som altså Trondheim har stået for. LSK måske mest på spillet, men Trondheim, som har været tættest på. Så er der lige en kort pause, og så er det anden halvleg i den her finale i G19.
Så er der altså kun en enkelt halvleg tilbage den her fredag aften i første runde af denne cupfinaler. Der har været fem indtil videre i dag, og det her er så den sjette. De 19 mellem Trondheim Søren og LSK Kvinder, begge fra Norge. Og lige stilling efter første halvleg 0-0. Eller Trondheim måske med de største muligheder, men LSK der ellers har siddet på spillet. Det er altså Trondheims Ørn i gule trøjer og LSK Kvinder i hvid. Her får vi et indkast til LSK, og så kan de måske forsøge sig fra anden halvleg start, præcis som de startede eller sluttede i første halvleg. Fint arbejde her i mellem to norske spillere. Det ender med et frispark til nummer 17, Camilla Lindahl. Og så skal vi selvfølgelig lige ned og høre, hvordan det står til hos LSK-lejren. Der står 0-0 her i halvlejen. Vi begynder at satse, eller hvordan griber I kampen ind? Ja, det er tæt og jævnt. Jeg synes Ørn åbner lidt tøffere end os i starten af omgangen, og så tager vi mere over. Men vi er lidt præget af stundens alvor, så jeg håber, vi tør at slippe os løs lidt nu sidste 25. Tak for det. Tak. Ja, der venter altså en hård anden halvleg for de her LSK-piger. Ja, det er godt fint her, nummer 7 fra Trondheim. Han kører Amalie Ramslo-Meyer. Ramslo-Meyer, der får sig et frispark. Ja, der har altså været mere spil herinde på banens midte i den her kamp, end måske tidligere set. Det er to norske hold, som står meget fint på banen. Jeg forsøger på en lang aflevering fra Romslo Meyer, men bliver blokeret og får
trukket bolden med. Skal få sat en afslutning ind, nummer 7, Bjørn Dahlen. I stedet for, hvor hun satte et par støvler ind. Ja, trækket blev lidt for langt, og så går hun altså bare igennem. Har heldigvis lige sænket foden lidt, men en hård takling. Ja, den skal lige vide sig, så er det er meget køligt af nummer 2 for Trondheim. Står der Pallerborn, der får sig selv med i finalen igen. Og ja, jo. Det der tæller her, det er selvfølgelig at få guldmedaljerne. Bjørn Dahlen. Ja, en dropbold, der er lige ved at finde nummer 17, Camilla Lindahl. Kapløb her på højre kanten, og ja, en halvskæver, der ender i nettaget, og så har man selvfølgelig løbet de meter, og man kan løbe tilbage her fra Trondheim-spilleren. Dorte Pellerbånd skal udfordre, det gør hun også. Går tilbage. Amanda Østvik, der næsten får med sig selv igennem her til en afslutning, men det er skoforsvaret, der får glidet. Vundet sig nummer 17. En stryk på en afslutning, men får ikke sat kroppen bagved det. Det er Christina Ristmark. Bare lige udsparksbold, men det er ikke spillet igennem første gang. Og igen, Dorte Pallerbånd. Men lige nu er altså Trondheim, der har presset sig lidt mere ned over LSK's banehalvdel. Ja, ligesom i første leg, synes jeg, at de har startet rigtig godt, Trondheim, Ørn og og ligesom deres træner sagde, at de vil op og score, og det synes jeg godt, man kan se igen her fra starten af anden halvleg. Ligesom man kunne i starten af første. Ja, altså. Fortsæt. Trondheim Søren, der er med bolden nede af integreret LSK-forsvaret. Men en udskiftning skal der til her for Trondheim Søren. Det er nummer 11, Gyrto Haugmark, der er klar til at gå på banen. Jeg fik ikke nummer 15 for LSK på Sundby. Yeah.
kast til Frontheim. Ja, forsøg på fremlægningen, der var offside i situationen, hvis den var gået igennem. Sådan for LSK og måske med en omstilling. Søger den lange bold, og det er måske ikke den måde, de skal gøre det på. Camilla Lindahl, der ikke får det hjørnespark ud af det, som hun måske søgte. Stedet for et målspark nede bag ved Tone Kvidal. Og ellers skulle det også gøre klar med en udskiftning. Nummer 10, Emilie Teigen. LSK med første rigtige mulighed måske her for Jan Halaj. Jeg vinker lidt begge hold for på det her indkast, det ender med LSK. Og så skal der lige i tale sættes lidt fra Ulrik Götze. Og lidt protester fra Julie Skort. Det her fra Trondheim, defensivt direkte op på nummer 16, Amanda Østvik. Kommer hele vejen igennem. Ja, så er det tæt på, at bolden fra Rismark finder en i stedet for igen LSK omstilling. Virker lidt som om det er det, de kører på, men vi vil holde på banen. Så er vi altså halvvejs i den her sidste finale i dag. I hvert fald halvvejs med anden halvleg. Der er spillet 37 minutter, og lige nu Trondheim Søren på bolden. Ikke rigtig kom igennem nogle af holdene til de her direkte afslutninger. Første var en tilfældighed i første halvleg for Trondheim, og anden chance de fik var et fremragende langskud. Ja, så bliver der ikke løbet de her bolde. Det er sent på ugen og sent på aftenen. Og så skal
der udfordres igen fra Dota Panadol. Kommer fint igennem. Hun har spillet en okay kamp indtil videre nummer 2 fra Trondheim-Søren. Jeg er helt enig. Jeg synes, man kan godt forvente sig noget, når hun får bolden. Hun vil udfordre, og hun er fremad i banen. Og det er sjovt at se på som tilskuer og som kommentator, at nogen der tager noget initiativ. Ja, så får man altid lidt ekstra credit, når man spiller i baksiden, hvor man ikke selv er benet. Altså højre benet bak her, Dorte Pellerbånd, men virker altså ikke til at gøre nogen som helst problemer. Ja, fint LSK-spil. Vil gerne bruge en til at tænde spillet ind i midten, men fint tackling af nummer 22 fra Trondheim. Ja, fint spil af Ottenslå Meier til nummer 16 Amanda Østvik. Går direkte på udfordringen. Afslutning og lige på handsken på Sarina Allingsen. Egentlig næsten den første åbne målchance, vi har haft. I hvert fald her i anden halvleg. Ja, en afslutning, der kommer lidt tæt på Sarina Allingsen. LSK. Og et indlæg, der bliver blokeret af Lotte Pellerbånd. Det var Dini Guldbalancen, der havde muligheden. Og vi stiller lige ned til Trondheims bænk. Der står stadig 0-0, og der er snart 5 minutter tilbage. Går I efter forlænget spilletid, eller kommer I til at satse lidt? Vi vil skudte mål. Tak for det. Ja, det var meget klart svar. Ja, klart svar, og præcis som han gik ind til kampen. Altså, skudte mål, og det og selvfølgelig, hvad Trondheim går efter, og dem, der har været tættest på. Nu er det altså en god mulighed for LSK. Bold over på bagerste stang, der bliver hættet væk i første omgang. Og så kan de måske løbe den her, men der er Østvik. Ja, fint tilbageløb af nummer 23 fra LSK. Karle Lester Død. Kommer han, der bare spiller af Lester Død. Ja, de er trukket i op fra midten, og derfor et frispark. Fint af Karle Lester Død. Så vi har en udskiftning. Ja, Inga Maria Høstrøm. Kører klar til at komme på banen. Det er mærkeligt, at den her stemning, der er til en finale. Og måske også bidrage til, at det selvfølgelig kan blive til en finalesejr. Der er ikke nogen muligheder for nummer 11, Gytte Hoffmark. Bolden på et farligt sted, og Trondheim overlever i første omgang. Ja, fint takling af Dorte Pellerbånd, og så ligger nummer 11 midt af outen altså på bolden, og det giver et frispark til Trondheim Søren. Sætter lige bind ind og rammer bolden. Det er svært at gøre noget, når man lander oven på bolden, selvfølgelig. God takling af Dorte Pelle Brønd.
Og så en mulighed for afslutning for ikke træffe på den nummer 10, Emilie Teichen. 6 minutter tilbage af kampen, og lige nu ligner det altså, at vi skal se 2x5 igen. Første gang i dag. De første 15 alder endte med sejre her. Måske en mulighed. Det er i hvert fald en gylden mulighed til Trondheim og Inga Maria Høster, en indskiftet spiller, der ikke får bygget bolden nok, i stedet for at sende bolden ud til et målspark. Jeg ved ikke, Karoline, der måske et eller andet i hovedet for spillerne, at nu vil man for huskyld ikke tabe den her kamp. Ja, det tænker jeg. Det er egentlig sidste stykke tid, synes jeg, er blevet mere og mere fysisk og endnu mere spil midt på banen, end det var først i kampen, selvom at det har været sådan stort til hele kampen. Men man kan godt se, at der er ikke nogen, der er dumme sig nu og risikerer at tabe her i løbet af de sidste 5 minutter. Så ja, spændende, om det bliver afgjort på sådan en lille tilfældighed, som nogle af chancerne også er blevet skabt på. Ja, der er altså i 5 minutter til at finde ud af det endnu, inden vi går ind i den her 2x5 minutters ekstra tid. Langklæring og måske en mulighed for LSK. Nej, det er ikke kontrolleret, så er det i stedet for Trondheim. Måske med en sidste mulighed her. Der er i hvert fald fint med plads på højre flanken. Og en afslutning, der virker lidt for kølet her i sommervarmen. Men jeg synes, de har været bedst i anden halvleg, Trondheims Ørn. De startede godt i første og startede godt i anden, men jeg synes, de har fortsat i anden med at være de bedste. Og hvis jeg lige nu skulle komme med et bud på, hvem der skulle afgøre det, hvis der nogen skulle afgøre det inden for den her tid, så ville jeg sætte mine penge på dem i de gule. Ja, de gule trøjer, som bliver båret af Trondheim. Og altså to norske mandskaber, der har givet os en måske den mest taktiske finale, der har været indtil videre. Der har ikke været de små lækkerier. Det skulle være, det kommer senere. Bold, og har været lidt identiteten her til sidst i kampen, at det er de lange bolde, der kommer til at fylde. Der hvor man risikerer mindst.
her måske mulighed med LSK bolden og den en god takling, der bliver sat ind. Ja, jeg synes også, hun har været meget stabil nede i forsvaret og har, har haft nogle fine opspil, men har i den grad også ryddet op defensivt, og det synes jeg har lagt mærke til, at hun har god timing i sin indgreb. Ja, der har været solid defensiv langt ind ad vejen her for Trondheim. Og egentlig også for LSK har givet et par muligheder væk, men her måske ja, en chance i hvert fald for LSK. Og alt imens det sker, så nærmer vi os altså mere og mere det 50. spilleminut, og det betyder, at Ulrik Götze fløjter i fløjten. Skal det lige blive til et eller andet her for Trondheim. Indlæg over på bagerste fløj, og bolden ligger lidt og ender med, at Stadina Alexen kaster sig ned over bolden, og så bliver det vist ikke meget mere i ordinær spilletid. Blokeret af LSK for forsvaret, og Trondheim, der med det her indkast måske kan nå det sidste. En usandsynlig og dum hård takling her fra Trondheim-spilleren. Den er jo altså clearet, så det er jo fuldstændig akavet ud af ingen grund til den takling, det var hun bliver træt om at lægge sig ned, men altså et gult kort til Christina Rismark lukker den her kamp og anden halvleg, og det betyder altså for første gang i det år Stanley Cup i A-finalerne, der skal vi have gang i de 2x5 minutters spilletid. Der bliver lige en lille drikkepause og mulighed for at få lidt taktiske desinger fra de to trænere, Randvej Carlsen fra LSK og Christian Trathav fra Trondheim, der måske skal satse på de her 10 minutter eller pakke sig, fordi man har øget strafspark, det er jo altid at vide. Vi kan oplyse publikum om, at der på grund af tolk ikke er fyret batteri i dag. Der vil ikke være fyret batteri i dag på grund af det tørvejr. Due to the doubt, there will be no fireworks today. There will be no fireworks today.
altså de to hold altså ved at være klar til de to gange 5 minutter. Og Pauline, jeg ved ikke om du har stået i den her situation før, hvad der hvad det der er vigtigt for de her spillere, når man når man skal i gang med sådan en forlænget spil til her. Jamen det er jo vigtigt at stå godt defensivt, for som vi snakkede om tidligere, så så vil man ikke smide det hele nu, men på den anden side, så skal man jo også investere, når man kan, og de her forlænget spilletid efter sådan en lang turnering, det kræver altså det kræver noget løbevillighed og nogle stærke lårmuskler. Så LSK, der giver bolden op her i den første af de to gange 5 minutter. Så er vi i gang, og lad os se, om det bliver de stærkeste lårmuskler, der ligesom vinder kampen. Det betyder altså LSK, der angriber fra højre mod venstre, og Trondheim, der i de gule trøjer, skal forsøge at tilføre deres klub det her Dannecup-trofæ for tredje gang i historien. LSK, der indtil videre kun har tabt en finale. Det gør alt for, at de vinder den her kamp, og derfor kan tage det største trofæ, i hvert fald for G19-rækken. Ja, de er i hvert fald vant til at tage en masse trofæer på seniorniveau. Jeg ved ikke, om det er 5 eller 6 år i træk, de har vundet turneringen op. Så de sidder på tronen af norsk spillefodbold lige p.t., det er helt sikkert. Ja, jeg så også lige, at de indtil sommerpausen her altså også ligger nummer 1. Altså en stærk kvindeafdeling her i LSK. Kvinder er også noget, som man har mødt i, ja, var det Brøndby for noget tid siden, der spillede Champions League-kampe imod LSK. Fine ting her fra Trondheim. Mulighed for nummer 3. Inger Maria Høstern, der havde en fin mulighed i kampens slutning, i hvert fald i ordinær spiltid. Spændende at se, om der er nogle holdene, der går efter den, eller man bare vælger at lukke ned på midten og så sige, at vi har trænet straffespark. Jeg kan lige stå her, hvor der er spillet 3 minutter af de første 5. Spilles 2 gange 5 minutter, så er det altså direkte straffespark. To norske hold i en række, der blev domineret af norske hold, og en turnering med 95 ud af 1000
Altså 590 norske hold ud af 1000 hold i held. Må sige så være godt besøgt i hvert fald også fra de norske fjælder, hvor man ellers kommer fra. Det plejer at være sådan, at alt fra Aalborg til Skagen er booket af nordmænd her i de her dage. 170.000 overnatninger i Jørgen og omegn, og langt størstedelen er altså nordmænd, der tager færgen hernede. Men de har altså også haft en stille dag i Norge, der har ikke været norsk deltagelse i nogle af de første finaler, men nu kan man altså vinde den store. Eller det gør man jo, fordi der er to norske hold, men skal finde ud af, om den skal til det nordlige Norge eller det lille strøm i omkring Oslo. Frispark til LSK, og så nærmer vi os slutningen på de første fem. Der er ikke sket meget, Karoline. Nej, det er der ikke. Det er tydeligt, at der er ikke nogen, der vil tabe den her i hvert fald. Eller selvfølgelig er der ikke det, men der er ikke nogen, der vil investere nok lige nu til at måske åbne bagfra, så hun ikke ender i en straffe. Og det hedder sig jo altså, nu når vi fik Ulrik Götzes pausefløjt, at man går i gang med det samme med anden halvleg af de her 2x5, men selvfølgelig skal lige være mulighed for at få lidt vand. Mærke som spiller sikkert, at det har været mange kampe på kort tid. Og sjette kamp for de her to hold inden for kort tid, og de spillede semifinaler i middagsheden kl. 10:45, så det har selvfølgelig været en lang finaledag for de her to mandskaber. Ja, jeg synes også godt, man kan se på spillerne, at det bliver tungere og tungere at tage de lange løb, og det er måske også derfor, at man ikke investerer lige så meget offensivt, fordi det kan være hårdt at komme tilbage i defensivt. Og så skal vi et smut ned på LSK-bænken og høre, hvad de har tænkt sig at gøre. Nu går vi i gang med anden halvleg af forlænget spilletid. Har I forberedt jer på straffespark, eller hvordan ser du kampen? Nej, nå, her er det første mål, de vinner. Det er veldig jevnt, og det er mye slitende bein ut på her nå. Så, men det hadde vært greit å avgjort det i spillet. Slippe straffekonk, men det er det første mål, de vinner, ellers er det straffer. Takk for det. Ja, det er altså præcis sådan det er. Efter det første mål, som så har man vundet, eller sammen vundet, og ellers så er det jo de her strafsparks skud, der venter. Langt indkast her fra nummer 22 fra LSK. Det var Jada Godas. Ja, man kan selvfølgelig godt forstå, at de gerne vil afgøre det i forlænget spilletid her. Det er altid lidt ubarmhjertigt med de her straffesparkskonkurrencer. Og når man går rundt på pladsen under turneringen, der kan man også godt se, hvor meget det betyder. Jeg så en straffesparkskonkurrence, hvor der var 14 runder, altså 28 spark, inden de blev afgjort. Og flere spillere skulle sparke to gange, og man kan godt se, det var hårdt. De var nervøse, da de skulle sparke, og der var så mange runder. Ja, det er altså ubarmhjertigt, det her straffespark i en stor turnering, og det bliver altså ikke større end finalen. Ja,
Bjarne Dahlen, men du var forbi, og så er vi altså også ved at være halvvejs i de sidste 5 minutter, inden det her straffespark, der venter. De her udskiftninger foretaget, og det er jo sådan, at når der er flydende udskifter, så behøver man ikke at have spillere på banen, som skal sparke. På samme måde kan man altså have en målmand, der er vanvittigt dygtig til straffespark, men aldrig har spillet en kamp her ved Danekop. Så kan keeperen komme i spil. Jørgen Dahlen igen. Ja, en lille tunnel, og så en afslutning, og den redder i første omgang derind. Kone Kvedal, og det bliver heller ikke til mere lige nu for LSK. Fin aktion fra Bjørn Dahlen. Ringen Bjørn Dahlen, der også spillede en fin kamp. God afslutning. Langt en kast ind på i feltet. Er altså noget af det, som man ser mere og mere i moderne fodbold, at de her lange indkast, de kommer til at fylde noget, og nu skal der bare løbes til for Trondheim. Ja, en lille misforståelse, eller så er det simpelthen bare trætte ben fra Amanda Østvig. Tilbage af det almindelige fodboldspiller, så er det altså Trondheim, der med bolden på LSK's banehalvdel måske får sat et eller andet ind her til sidst. Tilbage til LSK. En god standard at få her, hvor de vil næsten kan lade tiden løbe ud, og så lægge bolden ind i feltet, hvis det er det, de ønsker. Direkte eller lægge den ind? Ja, hun forsøger at ramme med vristen, men det bliver ydersiden, og det bliver altså også på den ydersiden fra mål i den her kamp, men jeg garanterer, at lige om lidt så vælter det ind med mål, der er, at der skulle ligge held i den, men nu vender det sig altså en straffesparkskonkurrence. Første i aften, den første i A-finaleren her til Danekop 2018. Det er sket før i de forgangne 37 år, at en finale er afgjort i straffespark, og samlet for det hele, det er, at der er nogen, der bliver ked af det, lige om lidt, og nogen, der bliver rigtig glade, men det er jo altså sådan, at fodboldkampe af den her kaliber skal afgøres. Jeg ved ikke, om du har sparket i sådan en straffesparkskonkurrence her. Det har jeg faktisk, men jeg har spillet nogle, ikke til Danakup, men til noget 16 Nordic Cup har jeg sparket et par gange. Og selvom de skulle bare afgøres direkte i straffespark, hvis vi spillede uafgjort. Så selvom det ikke var finaler, så kunne man godt mærke, at pulsen den bankede lidt ekstra. Og jeg har også prøvet at brænde, så jeg ved også, hvordan det føles. Ja, det er ubarmhjertigt, og her ser vi altså med på notesblokken, der bliver leveret hos Trondheims Joachim Vandalas sammen med Christian Tathøj Alhauk, der vil finde ud af, hvem der skal sparke, hvem har de gode ben, hvem plejer at være sikre.
opleve her, hvor det handler om mentalitet. Altså, der er nogen, der bare er iskold og siger, giv mig bolden, og så er der andre, der siger, aldrig i livet, jeg finder spark. Ja, så er der jo altid en mulighed for keeperne for at blive en helt stor held i det her, når... Når det skal afgøres i straffesparkskonkurrence, så det er også spændende at se, hvem af de to, der trækker det længste strå og redder flest. Ja, det er altså tit noget med vingefang, eller hvad man skal sige, når det kommer til keeperne. Det her, altså, hvor langt kan du nå ud til stolperne, og så lige sidder og kigger ned over det, så kan det godt være lidt skum, skal have en lidt større målmand, det ved jeg ikke. Så ved jeg ikke, når man ikke har videomateriale til rådighed, så er det jo bare langt den vejen noget med held eller rutine, man skal have. Og noget, der statistisk set også er vigtigt, det er, hvem man skal sparke først. Det er sådan, at man sparker efter de almindelige FIFA-regler. Det er ikke noget med ABBA og så videre, hvad de ellers har på ting til. Begynder vi altså at kigge ned mod enden mod nord, den med de fleste tilskuere. Men man kunne jo komme opmærksom på, at det ikke er tilladt at sidde inden for planterne. Det er ikke tilladt at sidde på eller inden for planterne. Og det ser altså ud til, at det er Trondheim, der ligger ud, og det plejer at være det, der er bedst, men i den overståede VM-slutrunde, der så man også andre tilfælde af det, så statistikker, så kan det altså være, at Nora Møller, hun i hvert fald får lagt godt fra land, anfører fra Trondheim og for Sarina Ellingsen. Så det første spark er sikkert sat ind fra Nora Møller, en stille og rolig inderside uden for Sarina Ellingsens rækkevidde. Så fik vi et mål i den her finale også. Sikkert sat ind af Nora Møller, der kan gå ned og være lettet sammen med holdkammeraterne. Ved at hendes del i hvert fald er overstået for nu. Første sparker fra LSK. Det er scoret, eksekveret af Michael Bjørndal. Skyder flat og scorer. Ja, det er tæt på, at hun kan straks efter den. Torne Kvidal. Så bliver det nummer 6. Arne Sauer fra Trondheim. Mm-hmm.
Ja, den, den er banket, det er et godt sparket, og hun er glad for det spark selvfølgelig, for vi den igen. Ja, ja, det er ganske udmærket. Utageligt selvfølgelig lige meget, om man så vælger den rigtige side fra Sarina Ellingsen. Godt sparket. Så er det med nummer 22, Yara Gordas. Bor samme sted som holdkammerat lige før. Gordas, der altså bringer balance 2-2 efter to spark til hvert hold. Nummer 11 er det så Gero Hagmark. Har problemer med at lægge bolden, og det er ikke altid et positivt tegn. Scorer sikkert. Man kan næsten fornemme lettelsen af dem, der sparker, når de har scoret. Så ja. Det er også en lang tur, skal gå hele vejen ned, og alle tilskuere kigger på en. Og man ved godt, at enten så bliver man højst sandsynligt skurk, eller så bliver man held. Så. Ja, lige nu er det Emilie Teigen, og det er muligheden for at bringe det til 3-3. Skyder og scorer ved hjælp af Tone Kvidals højre lap, der kommer den altså ind over stregen. Det var tæt på for Emilie Teigen. Hvis hun går til siden i stedet for at blive i midten, så redder hun den bold. Ja, det er en lang gåtur, og det handler jo ikke længere om, hvem der er de bedste fodboldspillere. Det har jo de altså vist gennem alle kampene og står her i finalen. Nu er det bare med at lukke alt andet ud, og så få sparket den bold ind fra de 11 meter. Og der ser man fra starten af Inga Maria Høstern. Kroppen er alt for langt tilbage, og så bliver indersiden altså sendt et pænt stykke forbi målet og over målet. Ja, den er træls, men jeg har endnu ikke oplevet en fodboldklub eller fodboldkamp, hvor man påbudder dem, der brænder noget. Altså, det er svært, men altså muligheden for LSK. Ja, den sidder stensikkert fra nummer 15, Oste Sundby. Så er det lige pludselig knald eller fald for Trondheim. De skal score på det her spark, hvis de skal holde liv i brønden om den største pokal. Lige ved Kaski Heldal. Ja, her ser vi billeder, der ikke er noget som helst ved. Men altså, uundgåeligt i de her straffesparkskonkurrencer. Heldal, der kan holde liv i det, eller også så sender Liva Heldal det væk. Scorer sikkert, og Trondheim lever stadigvæk, men et spark tilbage fra LSK, og hvis det bliver scoret, så er de altså vinder af G19-rækken. Nummer 23. Tarle listet ud.
Liselotte kan sende pokalen til Lillestrøm. Og det gør hun, men tanden. Lillestrøm er vinder af dette års Danacup G19-rækken. Danacup 2018. Her får vi lige det sidste spark fra Liselotte igen. Banket op under overliggeren, og LSK kvinder vinder altså Danacup 2018, for de hold, der spiller i G19. En række, der har været domineret af norske hold, og altså to norske hold i finalen her, hvor vi får billeder af Trondheim, der skal bruge det her til at selvfølgelig komme stærke ud, men lige nu der er det bittert, og ja, det er en hård måde at tabe en finale. Billeder af Inge og Maria Høstern og holdkammerater, der prøver at få det til at virke igen. Men jeg synes, de kan have rigtig, rigtig stor ære kampen Trondheim-Søren. De, som sagt, så startede de første halvleg godt, og jeg synes, de er klart bedst i anden halvleg, så de kan have rigtig stor andel af kampen. Og selvom at de taber i straffesparkskonkurrence. Ja, de har altså bevist, at de måler sig med de bedste, der bliver jo ikke scoret i kampen. Og har altså lige så stor fortjeneste Trondheim som LSK. Det er bare de her straffespark, der afgør det. To hold, der lige tager lidt applaus med fra de tilrejsende tilskuere. LSK, der altså vinder i de hvide trøjer. God straffespark fra begge mandskaber. Lidt held var der også med for LSK, inden at det her blev det eneste brændte straffespark, og så kunne LSK afgøre det hele til sidst med det her spark fra Liselotte. Og så får vi de fleste af spillerne fra Trondheim på. Til at overrække sølvmedaljer og guldmedaljer og den store pokal, og hvad vi ellers har her til G19-pigerne, så hedder vi Arne Bol, der er borgmester i Hjørring. Og så skal vi, mens de her billeder, høre lige ned og høre, hvordan det er at være guldtræner. Tillykke med guldet. Hvordan føles det? Du, det er fantastisk dejligt. Jeg er så utrolig stolt over den jobbingen de jentene legger ned. Og det å vinne på straffekonk, det er prikken over i'en. Det er tredje gang, du er til Danacup. Er det anderledes i år? Jeg har vært i Danacup tidligere, vært i finalen i 2014. I fjor røyk vi i semifinalen for et meget godt Fortuna Hjørring. Men alltid moro å vinne. Takk for det, og tillykke med det. Takk. Ja, altså en tapt finale, og nu er man ikke lenger sølvtræneren, men en guldtræner fra
LSK. Altså Randvæk Karlsson, der i 2014 var heroppe med LSK og tabte 3-0 til Karoline Rask og resten af Fortuna-holdet. Der kan give det sidste sølvmedalje her til Frontheim, og får vi også Inge-Marie Høstern og træner Christian Krathauk på podiet. Der skal vi arbejde lidt, og så er vi altså med igen, og jeg er sikker på, når Frontheim kommer hjem og vi ser kampen igen, så kan de være pænt friske med det her sølv. Det har været en hård turnering. Så får vi den lille af de store pokaler. Den man får, når man vinder sølv. Andenpladsen til Trondheim Ørn. Altså sølvvinderen er G19. Det betyder, at vi nu kun mangler en enkelt over, altså et sæt guldmedaljer. Lidt op til disse hvidpudsede fra LSK, kvinder i Lillestrøm. Lige nu er de inde. Danmark, Jørgen. Der har de nok meget fint med. Vi har altså rækken, der får lov at hilse på Arne Bol. Borgmester i Jørgen hænger de her lignende skinnende guldmedaljer om halsen på spillerne fra LSK Kvinder. Rette og glade spillere fra LSK, og vi må efterhånden også snart være træt af Karoline. Det har været en lang dag med en masse gode kampe. Startede i syvmands, og så sluttede her med store pigerækker. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Jeg synes, der har været masser af fin fodbold, og som vi snakkede om tidligere, så var den her lidt mere en taktisk affære måske, men så fik vi en masse underholdning i straffesparkskonkurrencen, så synes, det har været en rigtig god dag her på Nord Energi Arena, og jeg glæder mig allerede til at se endnu flere kampe i morgen.
Ja, man kunne tro, at vi gik hjem og sov hele dagen i morgen, men nej, der venter altså 9 spændende finaler. De 9 rækker, vi mangler for at afgøre, selvfølgelig. Det går altså ud fra morgenstund kl. 8 med finalen for B15. Det plejer altså at være nogle gode kampe, de her, hvor der er ikke sted, hvor der ikke er så meget fysik med i det, men altså masser af teknisk spil, og må det ikke man lære et par vinter. Du kan sikkert ikke lære noget. Du har vundet Dana Cup før. Nej, det er altid sjovt at se, som jeg også sagde tidligere, hvordan inden I bliver skolet for meget, og inden I bliver for store, som du siger, og der går fysik i den, så er det sjovt at se, at de bare kopierer det til fjernsynet, og det er tit rigtig, rigtig underholdende, så det bliver en god dag i morgen, det er jeg sikker på. Helt sikkert er vejret med os, og nu er Arne Bol også ved at være igennem rækken af spillere fra LSK. En af de bedre dage at være borgmester i Hjørring. Ej, jeg er sikker på, det altid er sjovt, men... Ja, det må da trods alt være det bedste. En medalje til coach Randvæg Karlsson. Der har vækstet den fra 14 til guld. LSK kvinder vinder altså den her G19-række 2018. Dermed er der ikke flere finalekampe tilbage for i dag. Altså 9 stykker i morgen, og lige om lidt der venter der en uddeling eller overrække til bronzemedaljer. Og inden at vi er helt klar til at gå til bronzemedaljer, skal vi selvfølgelig have kåret kampens spiller. Og valget er faldet på nummer 22 fra Trondheim. Spillede en solid kamp i defensiven, og nu siger jeg bare nummer 22, fordi hun er en eneste, jeg ikke har et navn på. Men solid defensiv kamp af nummer 22 her fra Trondheim. Ja, i en kamp, hvor der ikke blev givet mange chancer væk, så skulle der også næsten være en forsvarsspiller, der skulle have den titel, og jeg synes, det er meget fortjent. Hun har timet sin indgreb rigtig godt, og har været en sikker stopper ned for Trondheims Ørn. Så synes, det er fortjent, at hun får den her pris. Med at tilfælde en fin lille statuette, hun kan stå ned på. Ja, der er ikke nogen, der kan min hylder mere, men på værelset, og så en fin t-shirt og en lille gave. Jeg får også at stå med Trondheim Vemblev på LSK's podie, det er også meget fint. Og der er altså overrækkelse af bronzemedaljer lige om lidt. Og så er vi selvfølgelig bagefter det tilbage med finaler i morgen fra kl. 8, som sagt B15. The bronze medal winners will be handed over immediately after this ceremony. This winner will be